Brødre bakker snowmen, altså snakke bagvendt. Hvis du bakker snowmen, lyder det så skab. Hvis du siger sodavand, bliver det til våbensand. Ja. Og hvis du siger flødeskum, bliver det til skødeflum. Brødre bakke snowmen, danser snakke bagvendt. Hvis du bakker snowmen, lyder det så skab. Hvis du siger stikkelsbær, bliver det til bikkelstær. Og hvis du siger biksemad, bliver det til miksebad. Prøv at bakke skovvind, altså snakke bagvind. Hvis du bakker skovvind, bliver det så skab. Hvis du siger vaskeklud, bliver det til klaskevud. Og hvis du siger missetand, bliver det til tissemand. Prøv at bakke skovvind, dans og snakke bagvind. Hvis du bakker skovvind, bliver det til skæld. Nej, nu kan jeg altså ikke mere. Nej, det kan jeg heller ikke. Pause, Paul. Ja, pause, Paul. Bare 2 minutter. Hvor længe er det, Kaj? 10 minutter. Det er... Nej, altså, Kaj, ikke mere. Kan jeg ikke holde til det? Nå, nej. Undskyld, den smuttede du. 2 minutter, det er... Ved I hvad? Sæt jer lige så stille og hør en gang.